publikum lige får noget, en rigtig god oplevelse. Rundt om Lunden er sgu i gang. TV Horsens har været en tur forbi Langmarksvej, hvor AC Horsens har begyndt med træningen igen. I løbet af de sidste par uger har AC Horsens sagt farvel til flere spillere. Vi spurgte Bo Henriksen, hvad det havde fået betydning for holdet. Det betyder selvfølgelig, at der er nogle af, hvad kan man sige, de bærende kræfter, som er væk, og det er jo en naturlig ting i den forbindelse, men altså, det betyder selvfølgelig også, at vi skal ud og hente nogle erstatninger, og det er heller ikke til kun tvivl om, der kommer til at ske, men lige nu her, der er det jo vigtigt, at vi fokuserer på dem, vi har her, og dem, vi træner med, i stedet for at fokusere for meget på dem, der har været her, og som har gjort et godt job, men det har også været på tide med en udskiftning, og på tide med noget ny energi, og det er jo gode spillere, og de har gjort et fantastisk stykke arbejde for AC Horsens, men vi takker dem for det, men så sandelig så glæder vi os også over, at der kommer noget ny energi ind, og noget ny tro på tingene, og det er sådan set fokus. Det bliver ikke til meget søvn for Bo Henriksen, som skal bygge et helt hold op igen. Indtil nu har AC Horsens sikret sig Niels Lodberg og målmand Niklas Dannevang fra Brøndshøj. Jamen, der ligger jo det, man måske får 2 eller 3 timer søvn hver nat, jo, indtil vi starter den første kamp, og indtil vi har truppen på plads. Men det er jo hårdt arbejde at finde de rigtige mennesker, fordi vi har som sådan ikke råd til at lave alt for mange fejltagelser, så også i forhold til, hvad for nogle spillere, der skal ind. Så det er altafgørende nu her, det er, at vi skal have samlet et hold, samlet en trup, samlet nogle mennesker, der tror på hinanden, skabt en synergi og skabt en effekt i mennesker, der tror, at vi gør noget for hinanden. Og det glæder mig til at komme til at være en del af, fordi at det her med at genopbygge noget, jamen det er jo en fantastisk projekt, i stedet for at rive noget ned. Og det er det, vi har været inde i, den her langstrakte proces, som har været i Asien over de sidste par år. Nu er vi på vej, hvor vi bygger tingene op af igen, og det glæder vi os helt vanvittigt til. Vi spurgte Bo om de 2 nye indkøb, og hvad Niels Lodbergs rolle bliver for holdet. Der er ingen tvivl om, at han får en helt afgørende nøglerolle på det her fodboldhold. Så også i og med, at han kommer til at være min højre hånd i alt, hvad der kommer til at røre sig, både på banen, men så sandelig også udenfor. Det er en kulturbærer, og det er et menneske, som har en masse kvaliteter, og specielt har et hjerte for AC Horsens, og kommer med noget energi og noget tro, og kan blive det her menneske, som får tingene til at blive samlet, og får tingene til at gå op i en højere enhed. Og det har vi brug for, fordi vi skal have skabt noget kultur igen, og vi skal have skabt nogle bånd og nogle mennesker, som vil arbejde for hinanden. Vi fangede også den nye assistent til en lille snak om, hvordan det er at være tilbage i den gule trøje. Det er dejligt. Det er gode minder, man har herfra, og en god tid. Så det synes jeg, det har været rigtig rart at komme tilbage igen. Hvad er det, der fik dig til at komme tilbage? Jamen, der kom en mulighed på et tidspunkt, og timing, det var rigtig god i forhold til hvad jeg selv havde tanker omkring det. Jeg fik muligheden for at være med ind og snuse omkring noget trænerværk også, og kunne få den del med af det også. Og samtidig, jamen, så har jeg en stor kærlighed til klubben, så da først vi fik sat os ned og snakke omkring tingene, så var det egentlig forholdsvis nemt at vælge Horsens til. Niels glæder sig til at være en del af holdet, der skal bygge AC Horsens op igen. Først og fremmest så håber jeg, at jeg kan bidrage på banen. Give de spillere noget erfaring at læne sig op af. Og derover så vil jeg meget, meget gerne være med til at præge kulturen og mentaliteten i klubben. Det har været nogle hårde år for AC Horsens, det er der ingen tvivl om. Så et eller andet sted så handler det om, at skal til at bygge noget nyt op nu. Og det synes jeg er rigtig, rigtig spændende. Og det vil jeg meget, meget gerne være en del af. Så for mig, der handler om at gå ind og være mig selv og gøre de ting, som jeg kan. Og så forhåbentlig, så kan jeg også med til at bidrage på banen. Hvis du skal se tilbage på dit ophold i Sønderjyske, hvad er du så med derfra? Niels Lodberg er stolt af sin tid i Sønderjyske, og er sikker på, at han har en masse med derfra, han kan bruge i AC Horsens. Jeg har mange gode ting med på Sønderjyske. Jeg har haft 3 rigtig, rigtig gode år dernede, som jeg har været rigtig, rigtig tilfreds med. Det er en klub, der på mange områder minder om AC Horsens, der sætter deres dyder rigtig, rigtig højt og går op i nogle ting, og det kan jeg meget, meget godt lide. Så jeg har haft en rigtig, rigtig god tid dernede og har været super glad for at være der. Så jeg har ikke noget ondt ord at sige om Sønderjyske på nogen måde, og kigger kun tilbage på det med glæde. Horsens første målmand er PT til EM-fodbold i Tjekkiet, og han er et varmt emne i mange klubber. Derfor har Bo Henriksen hentet Niklas Dannevang, som han kender rigtig godt.
Jamen, det er en god shotstopper, det vil sige, det er en rigtig, rigtig dygtig målmand på stregen. Lidt af Rondo, så det er to rigtig dygtige målmænd, vi har der, og Dannevang kommer til at og på sigt også være en afgørende faktor i AC Horsens genopbygning. Det er ingen nogen tvivl om, jeg kender ham og har set ham rigtig mange gange, haft ham på mit eget hold, ved hvad han er for en type, og så udover det, så er Nikolaj Poul, som er vores fantastiske målmandstræner, peget på ham også, og det er sådan set det allervigtigste for mig, for det er dem to, eller de to, der skal gøre arbejdet for at få Dannevang helt der, hvor vi gerne vil have ham, fordi han har i hvert fald potentiale. Er han kommet til, fordi Rønner er på vej væk? Der er ingen tvivl om, at vi i hvert fald en gardering, hvis det er, at Rønner skulle forlade os på et eller andet tidspunkt. Og det er jo klart, det er jo naturligt, når vi i en første divisionsklub har en af de allerstørste målmandstalenter i Danmark, jamen så må vi også kende vores plads i fødekæden, og det er jo naturligt, at Rønner på et eller andet tidspunkt skal skydes af, også for AC Horsens økonomi. Og det er jo også en god case, at det er en af vores egne talenter, som i den grad har slået igennem på den danske scene, og forhåbentlig også kommer til at gøre det på den internationale scene på sigt. Så det er der ingen tvivl om, ja. AC Horsens er de meget stolte af deres ungdomsafdeling, og den har igen båret frugt med til A-truppen i form af fire nye spillere. Jamen altså, Malte Bosen var jo inde og skruer et mål i en afgørende kamp for bare 6. pladsen over i Roskilde, og der kommer han ind i sidste time og afgør fodboldkampen, og så får vi en ekstra hjemmekamp, så vi kan godt forvente ham, at han kommer til at være mere omkring truppen og kommer til at få en masse indhop og forhåbentlig får noget hår på brystet og kommer til at være mere omkring det. Daniel Hansen, det er mere udviklingsspillere, som er kommet til for også at lære at snuse til tingene og ligesom for at skabe en synergi i forhold til vores ungdomsarbejde også. Og derudover har vi jo også skrevet kontrakt med to andre rigtig, rigtig store talenter, en Markus Bobjerg, målmand, og så en Mads Bæk, som også er 16 år, så henholdsvis 16 og 17 år, og det er vi sindssygt glade for, at vi har de her unge mennesker, som er med en fuldgod del af vores trup. Divisionsforeningen har lavet en ny Superliga-struktur til sæsonen 2016 og 17. Vi spurgte på Henriksen, om AC Horsens stræber efter en af de nye pladser i Superligaen. Nej, altså udgangspunkt, der skal vi fokusere på ind i top 6, og så hvis chancen byder sig på et eller andet tidspunkt, jamen så lader vi os jo tape, så vi går jo efter alle ting, hvis det kommer dertil, at vi har en mulighed for at spille med om det, men der skal ikke ligge noget pres på de her drenge, fordi det er ikke det drejer sig om. Det drejer sig om, det er at stabilisere os nu og her, og så forhåbentlig om et år, to eller tre år eller fire år, kan vi spille med om det igen, for der er nogle hold i den her række, der er bedre forudsætninger, end vi har, det må vi bare kende, men derfor går vi selvfølgelig efter at vinde hver fodboldkamp, vi går ind til, og det er også muligt, men vi skal se noget hjerte først, og vi skal se nogle mennesker, der arbejder for hinanden. Niels Lodberg er ikke bekymret over holdet er skrumpet, og han fokuserer kun på dem, der er tilbage. Jo, men ellers stadig, så er det jo Horsens står foran en skillevej, kan man sige, jo nu her, hvor der skal til at bygge noget nyt op. Og så er det også meget naturligt, at der er nogle spillere, der skal videre, og nogle, der stopper og så videre. Sådan er det i alle klubber. Og mange af de spillere, der har været her, de har været med i både op- og nedture for AC Horsens, og det er ret, altså det er jo stort set alle sammen gode spillere, der har været her, men på et eller andet tidspunkt skal man også gøre tingene op, og det er en anden tid i klubben nu, der er ikke den økonomi, som der var for 3-4 år siden, og det gør så også, at man er nødt til at finde nogle alternativer, så det ser jeg sådan set ganske fortrykningsfuldt på. Der er en ordentlig røvfuld af talentfulde spillere nu her tilbage, så det er med at holde fokus på de spillere, der er her, i stedet for dem, der forlader, så det er et eller andet sted, der vi har fokus. Til sidst spurgte vi Bo Henriksen, hvem han havde på sin ønskeliste over spillere. Jamen, der står rigtig mange. For det første, der står måske en 40-50 navne på vores liste og på vores skyggehold som sådan. Men det er spillere, som kan gå ind og forstærkes. Det er ikke udviklingsspillere, vi skal ud hen. Det er nogen, der kan gå ind og kæmpe bedre om at komme til at starte inden hver eneste gang. Og det er fokuset, at vi går ud og henter nogle profiler, som kan gå ind og vinde fodboldkampe for os. Og så må vi se, hvor dygtige vi er til at finde dem. Vi kom lidt senere i gang, end vi gerne ville være, men jeg tror på, at det kan lade sig gøre. Jeg er fortrystningsfuld. Jeg har prøvet det masser af gange før, og skulle bygge noget helt nyt op. Nu skal vi kun finde 5 mere. Og jeg plejer at skulle finde 12, så det er jo piece of cake. Tak for det.